Tirsdag den 31. maj var der åbningsfest for det nye naturområde Søndervold i Kanalbyen. Det er simpelthen en kæmpe milepæl for Kanalbyen, at vi indvier den planlagte Søndervold, som jo markerer, at vi får et nyt grønt byrum i Kanalbyen. Og det er jo ikke kun Kanalbyen, det er jo hele Fredericia, der får det. Så der er noget til ungerne, og der er noget, hvis man vil dyrke have, og hvis man vil dyrke motion. Så vi håber at se endnu flere mennesker i Kanalbyen, end vi har gjort tidligere. 1, 2, 3, klip! Klip! Yeah! Så er lejligt, lad os gå op, og så er der snakposer om lidt. Jeg må sige, at jeg er positivt overrasket, ærligt talt. Til at begynde med kiggede vi lidt, da de der forfærdelige historier kom op der og tænkte, jupst, hvad sker der her? Men der var en politiker, der sagde, at man har et standpunkt til, man tager et andet og et nyt. Og det har jeg faktisk nu, det må jeg sige. Jeg synes, at det er blevet rigtig fint. Og selv min gode ven Christian her siger, nå, du har nok forandret dig. Og jeg må sige, at jeg har vendt på en tallerken, fordi jeg synes, at det er blevet rigtig fint. Parken har vi gået lidt i for 14 dage, 3 uger siden, da det startede. Men jeg har ikke set den helt færdig, men jeg synes, det er rigtig, rigtig fint. Jeg synes, at noget af det, der er, vi har brugt det midlertidige område med midlertidig aktivitet over på Gammelhavn til at finde ud af, hvad der egentlig sådan rigtig bliver brugt og vedvarende brugt over lang tid. Og der er særligt 2 ting, jeg vil sige. Altså dels er der det der med at være fysisk aktiv. Det er noget, som folk i Fredericia rigtig godt kan lide. Det er både i kajakkerne og på paddleboards, og det er med træning og det er med løb. Og det har vi skabt nogle rigtig gode faciliteter for. Altså der er simpelthen et helt træningsområde, hvor man kan træne udenfor midt på løbeturen. Det andet, vi har taget med, det er vores Grow Your City, fordi vi har jo i 10 år haft havekasser over på Gammelhavn, og nu skal vi jo afvikle området, men det har også været det, at der har været en kontinuerlig interesse, så vi har også lavet sådan et område med fælleshaver, hvor man kan leje en havekasse, hvor institutioner i Fredericia Kommune kan få sådan en sæson, hvor børnene kan dyrke nogle blomster eller nogle grøntsager, eller hvad de har lyst til. Og det er også en stor ting, vi har taget med. Der kommer så også, vi har skalet lidt op, så der kommer også et dejligt orangeri, som man kan også gøre her et sted, man kan måske opholde sig lidt, hvis det er lidt halvdårligt vejr. Det er jo fragtfuldt, og nu bor jeg op og så kigger på grunden, hvor den har ligget. Og nu kan jeg kigge ud over det hele og gå herned hver dag, hvis jeg har lyst til. Det er herligt. Hvad er du mest glad for i det park her? Jeg er mest glad for variationen, og så er jeg selv et stort havemenneske, så jeg er meget glad for det, at lykkedes at få haverne så fint indarbejdet i det, og jeg tror også, at det kan blive super, super skønt, også om nogle år, når de har været dyrket noget tid, og træerne er kommet op, så tror jeg, man får et helt fantastisk, sådan hyggeligt miljø at komme i her, som rigtig mange mennesker kan lære hinanden at kende. Så det er jeg særlig glad for. Det er et kæmpe område, meget, meget større, man egentlig umiddelbart regner med. Men jeg synes, det er rigtig fint lavet. Det er jo ikke helt færdigt endnu, men jeg tror faktisk, at det bliver et kæmpe, kæmpe klub for Fredericia. Det har jo været en fantastisk dag, fordi at vi har jo haft små børn helt fra kl. 12 af, som har været på besøg og testet legepladser. Og nu har vi jo faktisk også rigtig mange, der har været med til selve åbningen og indvielsen. Og folk blev ved med at komme til. Så jeg tror virkelig, at man i Fredericia har været sådan optaget af, at nu blev der endelig åbnet op, fordi man har gået og kigget, og det er vi bare super glade for. Og så er vi også glade for, at vejret holder.